Nu har jeg kontrolleret for bevidsthed, og hun er bevidstløs. Jeg har lyttet til vejrtrækning, jeg skabte fri luftveje, jeg lyttede i 10 sekunder, og vejrtrækningen den var regelmæssig, den var rytmisk, den var normal. Nu lægger jeg personen i stabilt sideleje. Først tager jeg armen op og lægger den her i en vinkel. Så tager jeg den anden arm, lægger håndryggen op ad kinden. Så går jeg lige ned med 2 fingre, eller hånden, og støtter. Så har jeg armen på plads, og jeg støtter også hovedet, når jeg ruller hende over til siden. Så tager jeg fat, der hvor benet bøjer naturligt, og så trækker jeg faktisk bare over til mig selv. Nu er det vigtigt, at jeg går ned og støtter hovedet, trækker albuen lidt ned, sørger for fri luftveje, og så lytter jeg til vejrtrækning igen. Der er normal vejrtrækning. Så kan jeg rette lidt til, sådan, så der er en vinkel på 90 grader her i hoften, og jeg bliver ved med at lytte til vejrtrækningen for at høre, om den stadigvæk er normal. Stabilt sideleje.